selvfølgelig alt, alt, alt at spille for. Ej, det er fremragende. Han holder den ind, Onyeka. Og så en mulighed her. Evander glemmer det til Joel Andersen. Tilbage til Evander, og så er scoringen der. Glimrende sat op, der gik det hurtigt. Et par førstegangsafleveringer, og så kommer Evander. Ah, mange fede det her, det starter det jo, Peter, ikke? Den her energiudladning fra Frank Onyeka, der lige nøjagtigt holder den ind, og så går han altså i den igen. Der er ikke så meget at snakke om, der er mange gode ting i det mål her. Ja, prøv at se her, den hopper altså lige ind, ja, der, og så alligevel får den den fint kontrolleret der med venstre ben. Utrolig, utrolig svær afslutning, det der. Er det godt lavet, Lars? Ja, det er.